Jeg stod som projektleder og havde ansvaret for, at vi nu gjorde det her rigtigt. Og gik så tilbage til bygherren og forklarede, at her skal vi altså lave et hus med sund fornuft. Helsingør Kommune er en klimakommune, som man kalder sig, og det vil sige, at man går meget op i klima, arbejdsmiljø osv. Og derfor var Helsingør Kommune straks med på, selvfølgelig skulle vi bygge det her hus med sund fornuft. Så det gjorde vi.